Det der. Ja. Rigtig godt lavet, Oliver. Kom igen. Godt sæt!
Det er godt bygget, det der. Kom igen, Emil. Kom lige lidt, Emil. Godt, det er Oliver. Næste kamp spilles mellem Fløk Hedehusene og Bagsvær. Fløk Hedehusene skal op under uret. Følg ham! Lyt!
slipper alt for let. Hold tempoet lige over til her.
Simon op ad det. Godt, jeg vælger mig herud. Kom. Prøv lige på at gøre det. Næste kamp er Karabæk mod Flyt Hedehusen. Karabæk stiller op under uret og giver bolden op. Please. Godt arbejde, David.
Kom, kan I se, far? Hej, ja!
Hvem er Christian? Følg nu med! Hvordan du er? Ja, kom igen, kom igen, kom igen! Næste kamp spilles mellem Slangerup og Omegn og Karabæk. Slangerup stiller op under uret og giver... Jo, jo. Rigtig! Godt! Godt!
Kom nu, mand! Sig
Simon, kom, hurtigt, kom bare. Kom bare, Simon. Simon, Simon, kom. Simon! Næste kamp spilles mellem Flemming Hedehusen og Snakkerup og Omegn. Flemming Hedehusen skal op under uret, og det er godt nok. Kom igen, ingen brud. Kom, kom. Psyko, du må ikke sove længe op af modstander. Kom, Psyko er med igen. Kom dig ud. Psyko, du må ikke sove længe op af modstander, Psyko. Kom nu i gang. Hvorfor? Sidste 30 sekunder, kom nu. En, to. Bare vand nu, kom. 10 sekunder, kom. Prøv. Kom hurtigt. Nu er der fokus på, ikke? Og prøv at det sidste kamp, så nu brænder vi os ud.